mødested for kreative sjæle og folk, som har, ja, som er som er selvstændige manuskriptforfatter, filmklipper. Norden er omgivet af fredningsgrænser på to sider, på kolonihaver på en anden, og så på noget, som ikke kan udbygges mere end det der. Og det er altså det er en meget stor tilfredshed. Ude på arkitektskontoren, som kniber sig i armen over, hvor ringen det egentlig blev, det de fik lavet. Fordi det er ved Gud forladt nogle steder. Det er kun godt på plancher og modeller. Det er ikke særlig godt i virkeligheden. Buckminster Fuller, den amerikanske arkitekt, har engang givet definition på, hvad en by var. Han sagde så, at byen var det sted, hvor en lille dreng kunne gå en tur og forestille sig, hvad han ville være, når han blev voksen. Så det er jo efter at krigen var overstået, og tyskerne fik sig, der boede jo tyskere over det hele her. For eksempel bliver Ballonparken selvejende institution i 1971. Tænk bare, hvis det sted her ikke lå her, hvis militæret ikke havde været her, så havde hele fælden været beboelseskvarter. Så tænk engang, at her kan vi så glæde os over militæret. Jamen det er bare fordi, det er et af de alternative steder, små oaser i København. Pest og fælles og lidt, og helt nede for inden, det er nede til venstre, der er vores fælles bad. Vi startede min karriere med at blive gift for mange år siden, og vi fik jo emhætter og væg-til-væg-tæpper og juhu. Altså, der er jo hele tiden folk med rigtig, rigtig mange penge, som hele tiden har blikket stift rettet mod, hvor de kan bygge eller tjene penge, eller hvor kan vi ekspandere og udvide og alt muligt. Hvor er et sted, hvor jeg kan gå ind til Rådhuspladsen på? Jeg kan gå derind på under 10 minutter. Jeg kan brokke mig over, det er de der rådne myg.